Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag bliver det endnu en Challenge Brothers video, fordi du er så godt imod den sidste. Det var fandme sødt af jer, guys. Den her med fyrværkeri, den skal I lige gå ind og tjekke først, hvis I ikke har tjekket den, inden I ser den her video her. Ja, det er virkelig vigtigt, fordi der beskriver faktisk også, hvad det er at gå ud på. Ja, så gør lige det, hvis I ikke har gjort det, men ellers, så bare enjoy this video, guys. Lad os komme videre. Jeg starter med at blande, og Markus skal ud for døren, og det gør han nu. Ja, jeg går ud for døren, guys. Så vi viser lige sådan, vi i skrubsnor. Okay, så Markus skal ud for døren, og skal jeg blande. Så er jeg klar, guys. Du kan komme ind, Markus. Ja. Alright, then. Så går jeg ud. Nu så går jeg ud for døren nu. Nu er simpelthen Christian til at gå ud for døren, så bye bye. Okay. Det tænker vi skal gøre nu, det er, at vi blander en gang til. Jeg aner ikke, hvad han har blandet her, så det bliver fandme spændende. Det var det, guys. Okay, du kan komme ind nu, Gralla. Okay. Og hvis I ikke har lagt mærke til det nu, så har vi faktisk challenge trøjer på. Ja, vi har faktisk challenge trøje på. Det er fuldstændig sindssygt, guys. Det er virkelig fedt, at der var sådan en butik, fordi vi lavede den her serie, så det er virkelig fedt, at vi... Ja, det passer bare perfekt. Det var pisse nice. Okay, så tænker jeg, at Markus han bliver lige kameramand, mens jeg vælger. Okay, guys. Nu er jeg simpelthen blevet kameramand, og Christian han skal til at vælge. Det her bliver fuldstændig sindssygt, guys. Okay. Sindssygt. Hold for øjnene, og så går han i gang. Jeg skal lige have noget vand først. Juice, eller hvad fuck det er. Okay. Hænderne for øjnene. Den der... Mel! Mel! Åh, så spiser en ske fuld mel. Fuck nej! Nej. Nej, guys. Det er virkelig klamt. Og jeg har hørt, at det er et eller andet med, at ens mund bliver fuldstændig tør, og man kan ikke rigtig sådan, trække vejret ordentligt, hvis man får den ned i halsen. Det her, det er ikke godt, guys. Det bliver spændende. Så nogle drenge som os. Vi gider sgu ikke gå hen og hente det. Nej. Så ved du hvad, vi knipser bare. Ja. 3, 2, 1. Okay. Shit, hvad fanden, hvor kom det fra? Det var fandme magisk, det der. Damn. Okay, sygt nok. Der kommer måske en tryllevideo, guys. Det kan godt være, der kommer en tryllevideo ud. Det kan være, at vi bliver nødt til det. Vi har også lige hentet en pose, så til at spytte ud i, hvis det bliver lidt varmt. Ja, så vi ikke brækker os ud med bord. Det vil være lidt noget. Fyldt mel op, Ja. og vi skal simpelthen til at proppe det hele i munden. Fuck, mand. Okay. Okay, skål. Skål. 3, 2, 1. Jeg vil kvæl. Gutter. Gør jeg. Jeg vil nok godt trække vejret. Okay. Look at that fucking shit. Det skal ikke prøve derhjemme. Don't try this at home, guys. Jeg fik virkelig ondt i halsen. Ja, man lige ved, at du kvalt med mig. Det var sådan. Det er ligesom det der kanel. Ja.
lad os smutte ind til vores laboratorium. Ja. Jeg vil lige vise vores spor efter vores... Fuck, noget lort. Guys, Den er ikke... Det er lidt værst med at være YouTuber, det er, at så kan man simpelthen nødt til at rydde op. Jeg hader at rydde op hele tiden. Men Jeg har dig i munden lige nu, guys. Det har vi i hvert fald begge to. Men vi ses, da vi har ryddet op og er klar til at klippe videre. Netop. Så er vi simpelthen kommet tilbage fra Mail Challenge. Kæft, det var klamt, guys. Vi har en kage i munden lige nu. Simpelthen. Vi har bare kage. Lækkert. Ej, det var simpelthen en klam oplevelse. I tænker sikkert, at vi sidder og overreagerer. Men hvis jeg prøver det hjemme... Og hvis I ikke har prøvet det, så prøv det. Så ved I, at vi ikke overreagerer, for det er fandme slemt. Kæft, det var klamt, guys. Seriøst. Det blev helt tørt. Og hvis du trak vejret ind, så satte det til sådan i halsen. Øj, det gjorde ondt. Man er nødt til at trække vejret med næsen. Det er derfor, vi næsten ikke kunne tale. Ja. Så, Og det var fandme ulækkert. tusind tak, for I gad at tage med. Ja. I må egentlig meget gerne huske at like og subscribe. Det må I egentlig gerne. Ja. Husk lige at like, subscribe, comment. Ja. Skriv det i kom bag ved, altså, om vi, hvilke videoer vi skal lave næste gang, om I har nogle idéer til, hvad vi kan lave. Hvis I har nogle fede idéer til, hvad vi kan lave, så skriv dem rigtig gerne ned i kommentaren. Hvis I har nogle venner, der ikke ved, hvad vi er. Ja, så bare sige. Så fortæl dem lige, hey, gå lige ind og følg Tigers. Ikke? Så, men husk, I skal skrive Tigers goddag for at finde os, fordi der kommer bare tiger frem, når man skriver Tigers. Det er ikke. Skriv Tigers goddag. Og ved du hvad? Nu gider vi ikke sige mere, så...